Og vi gør det på den her måde. Vi gør det på den her måde. Jeg tæller for 10, og så tæller vi nedad sammen med jer. Og når bussen har hørt, at vi rammer 0, så starter bussen sit horn. Og så bliver der lavet burnout i 30 minutter eller mere. Og så har vi sammen lavet et verdensrekord her med House of Ink og Street Fire, som bliver skrevet ind i diverse rekordbøger. Er I med? Yeah. Er I med? Yeah. Godt. Er I klar til at tælle ned? Alle sammen. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 3, 2, 1, go! Verdens længste burnout i selskab med Street Fire og House of Ink. Det er jo helt sindssygt. Sådan ser det ud, når man laver rekorder. Værsgo, damer og herrer. Verdens længste burnout. Værsgo. Mine damer og herrer, vi har skrevet historie. Hermed deltagerne af verdensrekorden i verdens længste burnout til Street Fires og House of Inks Days of Thunder 2013.